Det bøvlet ud i bunden, det gør det i forvejen. Godt spillet. Det er smart spil af Nikolaj Madsen op på Beckmann. For taklet der Beckmann, ikke noget frispark. Beckmann kan komme først. Det er ellers godt lader Beckmann. 10 år siden havde de ikke engang divisionsstatus. Det var Absalonsen, får lagt den ind til Beckmann, får lagt den til rette til Gerard. Han kunne godt have fået sparket der. Nikolaj Madsen på ydersiden, Beckmann. Og en vigtig tackling af Maxø. Fint sønderjyske spil. Absalonsen med hjørnesparket. Det er forlænget af Kanstrup, og lige ved at blive en kæmpe mulighed. Det bliver det i anden omgang. Først er det Nikolaj Madsen, der er ved at komme til den, og så er det Joao Pereira og Baldursson. Sønderjyske meget på anden bold. AGF prøver igen og igen at bygge op den Sønderjyske. Ja. Masser af plads til Thomas Dalgaard, der bliver skudt afsted. Elias når ikke med tilbage. Dalgaard alene med 2. Får den med udenom kroaten. Dalgaard venter et øjeblik. Dalgaard på stangen! Altså, Han gør det, ikke? som neutral jagttager, så har jeg ikke nogen problem med det. Jeg synes, det er meget underholdende det her, så vi fortsætter bare. Ja da. Så lang tid som muligt her. Jeppe Simonsen, en god mulighed. Og den fortsætter Jeppe Simonsen. Frispark. Det går jo en indskiftet frontløber. Rask. Hjælper Sønderjyske. Og Dalgaard tæt på. Og så er det Absalonsen. Skydetelt i Hobros forsvar. Kaptajn Kanstrup. Så er Absalonsen fri. Beckmann. Rigtig beslutning derfra, rutineret Beckmann. Det er jo sjovt med Tommy Beckmann, der var en. Og var det ikke for Nikolaj Madsens heroiske tackling, jamen så kunne det altså også godt have stået 1-0 til Vestjylland her. Det var altså en rigtig fin mulighed. Aflevering fejler heller ikke noget fra Madsen. Op mod Bjørn Poulsen. Der var underligt umarkeret. Dan Jensen med hjørnesparket. Dan Jensen kommer lidt fejl af den. Så er der en hovedskade inden foran. Der bliver ikke fløjt af. Og så kommer så ned fast bolden. Rødt kort. Ej, hvor er det dumt lavet, mand. Det bliver straffespark og rødt kort. Beckmann, køligt. Daniel Jensen, dejlig aflevering igen. Nikolaj Madsen, godt spil. Rigtig godt spil. Af Sønderjyske, som kombinerer. Så det er nærmest en fryd. Og Poirier altså endnu en gang med at komme til en mål. Det er Absalonsen ikke offside mod ham. Songani tager et løb ind for at hjælpe ham. Han kom hurtigt, Songani der. Og det sker den, der hjælper Brøndby. Hos OB. Og med 2-1 i banken ville det da også være skørt andet. Poirier her. Spark. Når han ikke griber på den der, så sidder der altså et eller andet. Ja, det gør der. Han er ikke 100%. Og netop det her med træning, at han gør sit job og mere til. Nikolaj Madsen ind mod Beckmann. Beckmann forvent. Afslutningen bliver en smule fesen ud mod Jesper Rask. De har med godt arbejde over for Antipas. Nikolaj Madsen. Poirier. Føler han bliver skubbet. Der bliver dømt målspark. Golubovic, Gerard med overblikket ud til Nikolaj Madsen. Og så får sin første Superliga-kamp i den her sæson. Det der indlæg er udmærket ind mod Beckmann. Stor mulighed til Sønderjyske og Beckmann, der snitter den lige akkurat udenom den ene stolpe. Og det er vel egentlig ikke bare en stor mulighed, Kasper Høj. Kampen i Superligaen på 7.710. Slet ikke et tal, de ligger på i Sønderjyske, så det er en stor dag. Og Kotsche igen med mulighed. Og han var da godt østrigeren, men laver så også et frispark. Og der er det. De holder ved her, spiller den hårdt ind der, men der kommer Radetzky ud af der, så fløjtet. Ja, han er pågående, og kort til der. Han bare gav os jo muligheden for at få øje på det igen ved at bruge ham i dag. Michael Ure til Nikolaj Madsen. Ind i feltet Kotsche. Og så Michael Ure. Det er en stor redning af Johan Wieland.
Og Sønderjyske, ja, de kan godt komme til mulighederne. En god omstillingsmulighed for Sønderjyske. Når OB kun har 2 mand tilbage, og resten skal til i sprinte baglæns nu, så har Sønderjyske en fordel. Tommy Beckmann. Og Beckmann! Ganske udmærket mulighed med simple midler. Og det er ikke over endnu.